Dagens oplæg drejer sig om bæredygtig intensivering. I Danmark taler vi meget om bæredygtighed i relation til fødevareforsyning, klima og biodiversitet. Den fremherskende opfattelse er, at alt dette kan gå op i en højere enhed, hvis man vælger at omlægge fødevareproduktionen til økologi. Den opfattelse og det syn på udfordringerne, vi står overfor, kan vi tillade os at have i de dele af verden, hvor vi har økonomi til at sikre os tilstrækkelige mængder af fødevare. I Danmark bliver det endnu mere udbredt, da vi er beriget med jord og klima i et omfang, der sætter os i stand til at producere 2-3 gange flere fødevarer, end vi selv kan spise. Udfordringen med den fremtidige fødevareforsyning. Ja, antallet af mennesker stiger med 2 milliarder de næste 30 år. Med samme landbrugsareal går man altså fra 4,5 person per hektar til 6 personer per hektar. De 9,7 milliarder mennesker, der bliver i 2050, af dem vil 2 milliarder flere tilhøre den storforbrugende middelklasse. Det gennemsnitlige kødforbrug vil stige markant, da man i ulandet kun spiser en tredjedel af det kød, man spiser i ilandet. Når folk får flere penge og får råd til ikke kun at spise sig mæt, men også spise sig mæt i kød, ja, så gør de det. Alt det betyder, at der skal produceres 30-50% mere på det samme areal. I Rothamsted i England har man nogle forsøgsmarker, som har været i brug i 175 år. Den nederste blå linje viser udbyttet, når der ikke tilføres kunstgødning eller husdyrgødning. Den mørkeblå og den lilla viser, når det bliver tilført i meget moderate mængder. Niveauerne er ret konstante til man når til omkring 1970, hvor brugen af effektive pesticider og sorter rigtig sætter ind. Der indfører man også 2 ekstra forsøg, den grønne og den orange, hvor man stort set fordobler tildelingen af gødning til et niveau, der modsvarer planternes behov godt og vel. Som det ses af graferne, betyder tildeling af moderate mængder gødning en fordobling af udbytterne. Og brug af nyeste teknikker og gødning efter planternes potentiale betyder 7-8 gange større udbytte, end hvis man bare høster det, der kommer, uden at støtte planterne med gødning og plantbeskyttelsesmidler. Det er nok også derfor, at Faber-Bosch-processen, som er den metode, der benyttes til at trække nitrogenkvælstof ud af luften, anses for at være den enkeltstående opfindelse, som har forhindret flest dødsfald. Og den grønne revolution, hvor man med nye afgrøder og dyrkningsmetoder øgede fødevareproduktion i Asien og Latinamerika, ligger på fjerdepladsen. Begge dele er indbegrebet af intensivering. Hvis man ser på de gennemsnitlige udbytter i henholdsvis i-lande, u-lande og totalt, som aftegnes med de blå, grønne og røde linjer, så tegner sig et tydeligt billede af, at ulandene cirka befinder sig på det niveau, som man kan opnå uden ekstra gødning og moderne dyrkningsmetoder på en rigtig god jord i et område med rigelig nedbør. Modellen vidner dog også om, at der er potentiale for at øge udbytterne i ulandene, da potentialet i intensivering er så stort. Når planter vokser, binder de kuldioxid. Kuldioxiden frigives naturligvis igen, når de omsættes som foder til dyr, mad til mennesker, rådner eller afbrændes. Hvis man vælger at nedmulde planterester, kan man også binde mere kvælstof i jorden og på den måde komme med et positivt klimabidrag. Energiafgrøder er klimaneutrale, da de jo optager lige så meget, som de frigiver. Når man nedmulder afgrøderester, øger man på lang sigt jordens frugtbarhed, så det er en win-win. Både for udbytte og klima. Agerlandet er også en knap ressource, som der vedvarende er kamp om til veje, bygninger, asfalt, rekreative områder. Det betyder, at man enten skal dyrke nye naturområder op, eller intensivere dyrkningen på de arealer, som allerede er i omdrift. I Danmark inddrager man ikke nye naturarealer, så al den produktion, som forsvinder som følge af mindre agerland eller ekstensivering, skal kompenseres enten med øget intensivering på de dyrkede arealer eller opdyrkning af naturarealer et andet sted i verden. Bæredygtig landbrug mener ikke, at vejen frem er at intensivere dyrkningen af de arealer, der er i omdrift. Tværtimod, så skal vi bevare så meget oprindelig natur som muligt, for det er det, som giver den største biodiversitet. Opgaven for verdens landmænd er altså, at der skal produceres gode og sunde fødevarer, som er rigelige til at dække efterspørgselen,
Landbrugsjorden skal være mindst lige så frugtbar, når vi overdrager den til næste generation, som var, da vi overtog den. Og landbrugsdriften skal tage hensyn til klimapåvirkningen. Biodiversiteten skal fastholdes eller udbygges. Det gøres mest effektivt ved at undlade at opdyrke vild natur. Bæredygtig intensivering er baseret på viden. Det værer sig i almindeligt dansk konventionelt vidensbaseret landbrug, hvor man gøder efter behov, plantebeskytter med godkendte midler til sikring af udbytte og fødevaresikkerhed, eller via conservation agriculture, principperne som er reduceret jordbehandling, jorden skal være dækket af afgrøder eller planterester, aktivt sædskifte og flere afgrøder. Når conservation vinder frem mange steder i verden, så er det fordi, at den har fokus på at mindske fordampning. Og vi kan bare se herhjemme, hvordan vi i sommer har kunne se det manglende vand. Det er forhåbentlig en engangsforeteelse i Danmark, eller i hvert fald sjældent forekommende, men mange steder i verden er det et tilbagevendende problem. Det var lidt om bæredygtig intensivering. Hvis du vil have flere oplysninger, så kan du finde dem på vores hjemmeside.